Op over Vestermarie, og så op til Klemensker, og ned til Præstemåsen i Klemensker. Det er mere, hvis vi kommer fra næringen, så min skulle endelig dernede. Der skulle også vi kunne sidde og drikke kaffe med bord og bænke dernede, Præstemåsen i Klemensker. Det er jo lige over for Brygsen. Når man kommer, hvis man kommer fra Brønne og kører ind i Klemensker, så er vi Brygsen på højre hånd. Og lige modsat der, der går en vej ned. Fabriksvej. Fabriksvej, ja. Jeg kommer ikke fra Klemensker. Ja, og så, og så på højre hånd, der står skilt med parkeringsplads. Og der kan man så komme ind til Præstemåsen og holde på græsplænen dernede. Det kører ikke ned ad Grundsvej, lige ude lige. Nej, jeg forbi gården der. Nej. Det forstår jeg godt, det havde jeg jo gjort. Men vi skal så styre din bil på vej dernede. Men at det, du kommer, men du formoder vel, at der ikke kommer flere på nuværende tidspunkt. Så måske